Vi har mindste mål på torsk. Ja. Sådan en lille en her, den er for lille. Så den ryger ud. Ej, for nej! Dækker. Hvad fanden laver du, mand? Ej, for satan, det gjorde du ikke, mand. Ej. Hvorfor ligger han for op der? Ej. Ej, den vil jeg gerne have.